Hej, det er DTHQ Gaming, og jeg vil vise jer, hvordan man laver videoer i god kvalitet på YouTube. Her, først intro. Så er vi tilbage. Og nu vil jeg så vise jer, hvordan man laver god kvalitet, eller videoer i god kvalitet. Først skal I bruge et program her, som et optagelsesprogram, som jeg så vil foreslå. Det er mega nemt at bruge, ikke så svært indstilling og alt det der. Og så bagefter skal I bruge et redigeringsprogram, når I har optaget videoen, så skal I herind. Og så skal I trykke her. Eller ja, I kan også højreklikke her, og så nej, I kan trykke her. Når det er første gang, så trykker I bare. Og så her så er det video. Så tager vi bare ind her. Den er 0,7 sekunder. Boom. Færdig. Mega fint. Nå. Så virker sådan her. Tager vi den. Den er 7 sekunder, som I kan se dernede. I kan også gøre en større ved at gå sådan her. Så foreslår jeg 30 sekunder. Så vil den gøre det her. Og den er overhovedet ikke noget. Så vil jeg prøve musik på. Og det vil nok være den der. Og så vil jeg så skrue ned her, sådan du stadigvæk godt kan høre din egen stemme, og alt det der, hvis I nu bruger, og have et godt husk og have et godt headset. Ikke sådan rigtig godt, men bare sådan, det er ikke presset så meget. Og så bare prøve sådan baggrundsmusik, måske sådan der. Ja, sådan der vil jeg gøre det. Og så der, hvis I når det er en video, så skal I bare have den der fuld op, så man kan høre jer bedre. Og så for ikke at have de der klamme kasser, der er noget i sort kasser, så skal I have den her. 16. Ja, der. I hvert fald. Widescreen. Det skal I have. Så når I ikke har gjort det, så vi gå herind tilbage. Her er alt det der, og så ikke her save movie. Det der, det følger alt for meget lort, og så skrammel. Det I skal lave her, det I skal lave en custom settings, som her, jeg har allerede lavet en, sådan der hedder good YouTube video. Ja, her, god YouTube video, og så her skal I så skrive jeres navn, ja, skriver bare god, jeg skriver også, det, sådan der. Det der skal I ikke følge med. Og det skal I heller ikke følge med. Det der skal I følge med. Jeg har fundet, når jeg har lidt undersøgt, jeg har lagt video ud, skjult dem, slettet den, lagt den ud, indtil jeg fandt ud af, hvad meget du skal bruge. Du skal bruge til 23. Nogle gange kan man også godt skrive 26. Men hernede, som I kan se, så bliver den 19 der. Hvis jeg skriver 23, bliver den der. Så jeg foreslår bare at skrive 23, 26. Hernede, det der pøs jeg ikke at pille med, fordi jeg har ikke rørt ved det endnu. Og her, det pøs jeg heller ikke pille med. Derfor ved jeg ikke. Så trykker jeg save. Så trykker jeg save der. Boom, så er den savet. Trykker der. Så trykker jeg der. Så hvis du vil save din video, så går du herind, så burde den være noget custom settings. Så trykker du der. Så skriver du movie, P8 movie der. Så trykker der, save, og så burde den gå rimelig hurtigt. 60 allerede. Og snart 100 der. Og så er den færdig, så burde der komme en kasse op her. Ja, der kom den. Så kan I trykke play, så kommer den frem her. Hvor den er her, så får jeg den kasse, så kan I gøre sådan her. Sprøjt. Jeg har skruet her nu, jeg får musik meget. Det mens jeg snakker Skype. Og så her, lukker I bare ned og ned. Hvis I ikke vil følge mere ved den, så går I herind. Nej, så sletter bare lige alle dem der. Dem har jeg ikke brug for mere. Der, lige præcis den der har jeg brug for. Ja. Sådan videoen her. Og det er sådan set det, I gør. Og så fylder det ikke en dyt her, som I kan se. Det var alt for i dag. Ses. Husk at subscribe, like og heller
komme med jeres kommentarer. Jeg vil måske svare på den, hvis jeg er der. Eller, jeg svarer dem nemmere.